vi har været rigtig glade for, at vi valgte at få taget billeder af Manfred, efter han var død, fordi at det gav noget til os som familie, det her med at få en af de her fine album, at han ligesom eksisterer, altså at vi også fik lavet en form for barnets bog, eller sådan, nu har jeg været gravid, nu er han født, og nu gav han så slip. Så det der med, at man har noget fra ham på en anden måde, end blot den her mini-urne og nogle små billeder, man har taget med sin telefon. Det der med også, at vi kunne få nogle billeder, hvor vi var sammen på, og ikke har været sådan, at så tog min mand lige nogle billeder af mig og Manfred, og så tog jeg nogle billeder af ham og Manfred, men det der med, at der var en, der faktisk havde gjort sig umage med at tage nogle meget flotte billeder. Også fordi, at altså, det er jo meget hårdt, at en baby er død og skal have billeder af det, men altså, du har formået at lave det på sådan en meget, meget fin måde. Altså sådan, så det ser meget uskyldigt og enormt smukt ud. Så det har jeg jo været rigtig glad for. Også her nu, når vi har fået lille søster, at nu har vi også fået et album til hende. Ja. Så det er sådan en følelse af, at hver af vores børn har deres album og deres historie fra graviditet til de er født og en uge gammel eller sådan noget i den retning, ikke? Men dengang I besluttede jer for at få mig hjem, hvordan gik det for sig? Hvordan var det? Altså, jeg tilbød det jo. Ja. Hvad tænkte I der? Altså, da du tilbød, at vi kunne få taget billeder af ham, der kan jeg huske, at vi begge to synes, det var enormt grænseoverskridende, det forkerte ord, men i hvert fald sådan, det var noget andet, og noget, hvor vi lige skulle sådan tænke os om, fordi det er det der med, og jeg tror også, det bare er sådan, som det er i vores samfund, det er sådan lidt mærkeligt at have billeder af døde mennesker. Det er tabubelagt i hvert fald. Ja, enormt meget. Men vi havde jo fået at vide fra sygehusets side af, at jeg hellere sige ja til for meget, og så trække i land, end at sige nej fra start af. Så jeg sagde jo bare ja. Ja, jeg var nemlig rigtig bange for, at det med at skulle få taget billeder af Manfred ville blive meget opstillet. Men alligevel så takkede vi ja, for jeg var bange for at fortryde bagefter. Og du kommer jo så ud til os, kommer faktisk lige før vi kommer hjem med Manfred i den her kølelift, og du får faktisk alt med fra, at vi nærmest stiger ud af bilen, og så går ind ad døren. Og min mor og min søster var her, og havde sørget for noget morgenmad, tror jeg det var. Og så sad vi faktisk bare alle sammen ude i køkkenet og spiste morgenmad. Altså du var enormt god til bare at være sådan lidt, nu snakker vi bare, og så tager jeg bare nogle billeder ind imellem. Sådan, altså bare lad som om jeg ikke er her, men nu er jeg også altså meget sådan et menneske, der har behov for at snakke med folk, så jeg sad jo bare egentlig og snakkede med dig meget af tiden, og så gav vi en kop kaffe, og du fik også en rundstykke, kan jeg huske, sådan noget. Ja. Og så blev det bare til en samtale, og så hører man bare lige sådan noget klik-klik en gang imellem. Og så var der lige sådan et par gange, hvor vi var lidt, okay, nu går vi ud til puslebordet og tager nogle close-up af ham, og hans fødder, og hans hænder, og hans hoved, og sådan noget. Og så også inde i sengen, og sådan, alt faldt meget naturligt, uden at det skulle være sådan, nu skal I sidde her, og så gør vi sådan her, eller noget. Det var meget den her, at du fangede det her øjeblik, hvor Manfred han kommer med hjem, og hundene får set ham, og sådan noget. Det synes jeg, det var enormt fantastisk, især også når vi kigger på billederne efterfølgende, og især det der med at have et album, altså et fysisk album med billederne i, for jeg kan have en tendens til, at når jeg skal finde gamle billeder, så skynder jeg mig at scrolle forbi alt det, der har med hans fødsel og hans dødsdato at gøre, fordi det kan jeg ikke lige klare på det, altså lige det øjeblik, og det tror jeg mange engleforældre godt kan kende til, altså det her med, at man lige sådan, det er ikke lige nu, at jeg skal kigge på de billeder, og det er ikke fordi, man ikke har lyst, det er bare, det er bare ikke lige der. Ja. Så det er super rart at have det her fysiske album, hvor vi kan tage det frem, og vi kan sidde med det, og vi kan sådan give os den tid til at sidde med det. Og nu når tiden er der. Når tiden er der, ja. Og nu når lille søster er kommet, så har hun jo også fået et album, og sådan det der med, at så kan vi vise hende fra
da hun lå inde i min mave, og til at hun ligesom er født og er en uge gammel, og det kan vi også gøre med hendes storebror Manfred her. Altså det der med, at vi har noget fysisk, vi kan tage frem, og det er de her flotte billeder. Altså ikke kun fra vores telefon, men der faktisk der er blevet gjort noget ud af at finde den rette vinkel, til trods for, at det overhovedet ikke er opstillet, så har du jo formået at fange øjeblikkene med det korrekte lys, og med de følelser, der var. Altså det er tydeligt at se, hvilke følelser der er i bogen med Manfred, og hvilke følelser der er i bogen med Solfred, ikke? Altså det der med, at der er noget... Ja, der er store følelser i den begge, men på hver deres måde, og det har du bare fanget på sådan en meget, meget smuk måde i den begge, og især med Manfred, når han nu ikke er her, og sådan noget. Det der med, at du er enormt god til at anerkende døde babyer. Altså det der med, at du anerkender hans eksistens, at han er her, og at han er vores førstfødte, og han er vores dreng, og han er storebror, ikke? Altså, så det har været mega godt for os, at vi bare sagde ja, fordi jeg har ikke fortrudt det eneste sekund, at vi har fået taget billeder af ham. For havde vi ikke haft dem, så havde vi jo ikke rigtig haft noget af ham der efterfølgende. Og det er de billeder, jeg foretrækker at vise, frem for de billeder, jeg selv har taget. Fordi de nemlig er så meget mere uskyldige og pæne, og sådan, altså smukke på sådan en sårbar, fin måde. Ja. Og det er jo også det der med, som jeg tit synes, ting behøver ikke være pæn for at være smuk. Altså det er ikke det samme. Overhovedet ikke. Altså det er virkelig sådan, altså du har gjort dig umage, det er man slet ikke i tvivl om, men at det ikke er den der, at nu kan vi ikke tage billeder af ham, når han ser sådan ud. For han var, som jeg selv synes i hvert fald, han lignede jo gravballemanden til sidst her, fordi han var jo medtaget. Der var gået 5 dage, ikke? Ja. Der var faktisk gået en uge, fra han var blevet født, i hvert fald. Ja. Det var en uge siden han var født, men så var det jo 5 dage, fra han var død og sådan noget. Så han var jo rimelig medtaget, men alligevel, selvom han var så lille og medtaget, så gjorde du det bare så smukt og fint alligevel. Altså 2 billeder af hans fødder, og 2 billeder af hans fine hænder, og at jeg kyssede ham, og han lå så fint i sin, i sin mosekål. Det var bare, altså alt var bare så fint. Ja. Så uden at det var, perfekt. Det var perfekt på sin måde, ikke? Ja. På sin kringlede, sårbare måde der. Ja. Men hvis ikke jeg havde tilbudt det, så var det næsten sikkert, at I ikke havde fået gjort det, vel? Vi havde ikke fået gjort det, og vi havde slet ikke fået taget, altså det tror jeg ikke. Vi tog nogle billeder af ham den dag, hvor vi skulle sige et endeligt farvel, hvor han skulle, bisættes og sådan noget. Men det er heller ikke nogle billeder, jeg sådan kigger på. Nej. Jeg tror, jeg foretrækker mere de billeder, du har taget, især også fordi du ligesom har taget af os alle sammen. Ja. Sammen. I situationerne. Ja. Og hvad tror du, det er grunden til, at I ikke havde fået det gjort? Vi var jo indlagt på afsnit for tab, og når man mister et barn, så kan man ikke noget. Altså man kan ingenting. Jeg kunne knap nok spise, kan jeg huske, og jeg glemte at spise, og jeg blev kun mindet om, at jeg skulle spise, fordi de kom med mad til mig. Ja. Og så fortalte de om alle de her muligheder, der var og sådan noget, og det kunne jeg også huske, det var overvældende. Og jeg tror, jeg havde brug for, at nogen sagde til mig, har du lyst til det her, ja eller nej? Altså det der med, at det blev til et ja-nej-spørgsmål, frem for at jeg skulle tage stilling. Ja, lige præcis. Altså det der med, at det blev til et ja-nej-spørgsmål, frem for at jeg skulle tage stilling. Ja, lige præcis. Altså tænkte alt for meget over det. Men og havde det gjort en forskel, hvis der var nogen, der havde sagt, det er vigtigt, at du giver det her en ekstra tanke? Det tror jeg. Altså, nu stod vi jo i den der situation, hvor vi var sådan lidt, nu gør vi det bare. Hvis der er andre, der sidder i tvivl, så synes jeg bare, at de skal gøre det. Fordi de kan altid slette billederne. Ja, lige præcis. Eller de kan altid sige, nu må du gerne gå, nu vil jeg ikke have, at du er her. Altså, man kan altid trække i land, og det er altid okay at trække i land. Ja. Igen det der, man har den der fysiske album af den. Altså, Manfreds, den ligger på hans mindehylde, og det er det der med, at vi kan tage den frem, når det passer os. Og tage den frem, og vi har tid, og
jeg har altid tid. Men det der med, at vi giver os tiden til, at nu sidder vi og kigger på billeder af ham. Ja. Og snakker om ham. Ja, og sådan noget. Ja. Det har også været mega godt i forhold til familier, der ikke nåede at se ham. At de fik muligheden for at se ham på de her billeder frem, for vi skulle sidde med telefonen og sådan noget. Ikke? Og det der med, at altså, der er også nogle af børnene i familien, der har set ham. Og ligesom fortælle dem, jo længere du kommer hen, jo mere medtaget er ham. Så det skal du også være klar på. Ja, lige præcis. Og så har de måske kun set til noget af det, og så har det været det. Ja. Og det har været fint nok og sådan noget. Hvorimod at på vores telefon, der er der sådan en blanding, altså der er tidslinjen heller ikke helt ordentlig. Der er der både sådan, hvor han er medtaget, og så er der egentlig noget, hvor han lige er blevet født. Og så det er meget rart at have albummet til det, og det er meget rart, at der har været en voksen. Ja. Altså, når man ikke selv har kunne tage ansvar for sit liv, fordi man bare er, altså, man går bare i sådan en... For at skabe minder, ikke også? Ja. Fordi det er jo måske også noget, hvor man sådan har sådan en umiddelbar fornemmelse af, at er det noget, man skaber minder af? Ja, ikke også? Det er det der... Ja. Selvfølgelig skal man det, men det ved man nok ikke, når man står i situationen. Nej, og det er også sådan, jeg kan også bare huske, jeg synes, det var som... at det virkede så absurd, sådan det der med, at så skal jeg tage et billede af mit døde barn. Ja, og du sagde det også om at gå en tur, ikke? Det var også det der, altså selvfølgelig kan man det. Ja. Men gør man det, når man ikke bliver skubbet lidt i den retning? Ikke? Lige præcis. Ja, jeg troede jo ikke, at jeg måtte gå ud med Manfred og sådan noget, men jeg måtte godt gå udenfor med ham, jeg måtte godt vise ham til verdenen, og han måtte også godt se verdenen og sådan noget. Ja. Og det synes jeg var, at det der med, at han skulle ikke pakkes væk. Nemlig. Ja, og det var, og det er en super svært at nå dertil at vide, at det må jeg godt. Jeg må godt gå rundt med mit døde barn og sådan noget. Så ja, det har været det bedste beslutning, at vi fik taget billederne. Det er der slet ingen tvivl om. Det er det bedste, vi har gjort, og det bedste, vi også har gjort efterfølgende for vores sorgproces, altså få dig til at stå for graviditetsbilleder, fødselsbilleder, nyfødt billeder af lillesøster. Ja. Fordi det sætter sådan en fin sløjfe på det forløb, vi havde med ham. Ja. Og så sætter det også en fin sløjfe på sådan det her ekstra familiemedlem, at nu har vi en tradition for, hvad vi gør, når vores børn de kommer til verden, at de skal have et album hver, og de skal have, altså deres øjeblikke skal indfanges, så det er ikke os, der skal fange de øjeblikke. Ja. Det er Eva, der skal gøre det. Dejligt. Yeah. Tak skal du have. Yeah.